flittigheden, han har, der har bredt ham på det seneste for FCK, de gange han har fået chancen, så det mangler vi også bare. Og som jeg var inde på oppe i studiet, så ved vi jo ikke, hvordan der vil læse. Stod i solpakken. Ja, der er til armordning. Det viser altså også noget om, hvor fedt det er, også nede i hans zone, og lige på halen. Og han er vældig populær, nordmanden, det er han.